Så holder vi ved prædikestolen og skal til at gå op. Det bliver spændende, om vi klarer det. Hvad tænker du, Ip? Ja, jeg tror sgu nok, vi skal klare det. Vi er seje. Eller noget. Vi har prøvet det, der var værre. Ja, Hyggebjerg. Men det lykkedes så heller ikke. Det lykkedes så heller ikke. Det er nemlig rigtig Hyggebjerg, desværre. Den gik ikke. Giv en god røv det her, så har jeg nok en stor kødfugl bag, når jeg kommer ned. Vi er først lige startet. Så når vi herude. Så har du fulgt med mig helt ind her vej. Du har hjulpet mig. Ja. Og igennem de sidste 13 år. Ja, det er det. Ja. Og vil du følges med mig resten? Ja, det vil jeg gerne ikke. Fri til dig. Ej. I for helvede. Ja. Den så jeg ikke lige gammel. Så er vi kommet ned igen. Det var lige 4 timer om og tilbage. Og så et frieri undervejs. Hvad tog det? 2,5 timer op og 1,5 time ned? Ja, 2 timer op og så... En pause, ja, og så 1,5 ned. En halvanden time ned. Det er hårdt arbejde, og vores ben er så ødelagte. Så nu skal vi lige ind og have noget lækkert og noget vand, og mere vand. Det er slet ikke vand nok med. Vi har 1,5 liter vand med, det er slet ikke nok. Vi er meget bekymret over de her jakker. Hej hej! Til gengæld har I som ægtefolk også et særligt ansvar over for hinanden, der
Det var ligesom at være på rejsestolen. Ja. Nå, skal vi lige... Skal vi have det officielle... Så skal vi lige have det her. Du skal ikke stå med det der. Så vil vi gerne fortælle jer, hvorfor vi ikke har en vitesring. Der var en grund til, at vi har gået med lange jakker og lange trøjer, og vi er ved at dø af varme det sidste eneste gang, vi har haft gæster. Så nu er det simpelthen bare... Ja, begge har. Hvad siger du? Jeg skal lige tage et billede af den på motorvejen. Af os eller af motorvejen? Ja, af jeres tatovering. Jeg kan ikke dreje min arm så langt. Det blev godt. Så er jeg skåret. Prøv lige, prøv lige. Vi skal dokumentere hele resten af dagen. Jeg mangler lige Bobby. Ham har vi ikke inviteret med. Thank you.